Ja, at det man kan sige meget tydeligt, det er, at der er ikke en bestemt personlighed. Det findes ikke, simpelthen. Det er der faktisk lavet undersøgelser på. Man ved, at 80% af dem, der er udsat for mobning, det er helt almindelige mennesker, der aldrig nogensinde har haft problemer før, der aldrig har drømt om, at de skulle lande i den her situation. Men det gjorde de bare, fordi der var noget, der var destruktivt i måden at være sammen på arbejdspladsen. 80% det er dig, mig og vi to, som sagt. Hvis vi taler om de 20%, fordi det er det folk, de hurtigt falder over, hvem er det så? Er der så nogen, der er en særlig type? De to største grupper, der stikker op inden for de 20%, det er dem, der er særlig dygtige. Ser det ud til kan være i en særlig udsat position, og dem, der har en højere grad af retfærdighedssans. Det er faktisk de to største grupper af de 20%. Så man kan sige, der er ikke nogen forklaring på, hvorfor det lige er den person, der bliver ramt af mobning. Det, der er min erfaring, det er, at man skal tilbage til problemet, altså hvor det sker, og finde ud af, hvad er det for en kultur, hvad er det for en problematik, vi har med at gøre. Det er der, vi kan lave forandringen i forhold til at få noget til at fungere, frem for noget, der er destruktivt. Og det er her forklaringen er på, at de negative og destruktive ting opstår. Det er ikke personen, der er årsagen. Det, der så er meget, kan man sige, gennemgående, det er, at folk, der bliver udsat for mobning, hvis det kører i lang tid, så vil de personer, på baggrund af de skader, mobning gør, forandre sig. Det tror folk ofte er, ja, okay, vi kan se, at personen er lidt underlig, er lidt anderledes, gør nogle ting på en lidt anden måde, måske putter sig mere, eller lukker sig mere ind, eller noget, eller modsat, lige pludselig kan eksplodere. Og så tænker alle, okay, det er der vedkommende, der er noget i vejen med. Men det handler i virkeligheden ikke om, at det er personen, der har et problem. Det her det er kun et symptom på det, de har været ude for, men det får man tit forvekslet.